Christiane, jeg hedder Lars A.P. Det er mig med fucking flink. Og jeg har sådan en mission, som jeg virkelig har brug for hjælp til. For jeg vil jo rigtig gerne sørge for, at det her med at vise overskud over for hinanden, at det ikke kun er noget, vi er sådan i dagligdagen. Vi skal også være det, når vi er online. Jeg vil gerne sørge for, at vi her i Danmark bliver det sted i verden, hvor vi har allerstørst online overskud. Det er jo en gigaopgave, og den kan jeg slet ikke løse alene. Derfor har jeg brug for sådan nogen som dig, som jo ved en masse om digitale trends, du er medierådgiver, du holder foredrag, og du er jo elektronista. Så du er den helt rigtige at tale med. Det lyder som en vidunderlig opgave. Nå, det er jeg glad for at høre. Og kan det lade sig gøre? Kan vi blive sådan et hotspot for online overskud her i Danmark? Tror du det? Ja, det tror jeg godt, vi kan, hvis det er, at vi løfter i flok, og det er jo det, vi er i gang med lige nu. Men det er også en opgave, fordi der er nogle ting, der gør, at folk har en eller anden speciel tone på nettet nogle gange, som de ikke har, hvis det står lige ansigt til ansigt med hinanden. Så jeg er spændt på at høre, hvad du synes, at man skal gøre. Altså, nu er vi jo lige startet. Det her det er det første spadestik, vi sådan er i gang med at tage. Og det jeg tænker, vi skal prøve at starte med at kigge på, det er sådan nogle af de gode ting, der sker derude. Og det var egentlig det, jeg ville prøve at høre dig, fordi du ser jo en masse af de ting, der foregår derude. Og kan du komme i tanke om sådan en ting, som du har bemærket, det der, det var godt nok overskudspræget. Altså det var i hvert fald online overskud. Er der et eller andet, du kommer i tanke om? Det kan være en gadget, det kan være en app, det kan være et eller andet, som nogen gjorde. Er der noget, du tænker på? Jamen, jeg lægger jo meget mærke til kommentarspor på internettet. Jeg er selv blogger, og jeg læser rigtig mange blogs, og jeg læser rigtig mange sociale medier. Og jeg synes faktisk, at et sted, vi er ret gode til at opføre os ordentligt, det er på Twitter. Jeg synes tonen på Twitter generelt, nej, det er måske forkert at sige generelt, fordi det er jo mit netværk, jeg ligesom refererer til. Ja. Men inden for mit netværk, der synes jeg faktisk, folk taler ret pænt til hinanden. Og der er også sådan en vilje til at justere, hvis det løber lidt af sporet. Så kommer der andre ind og siger, hov, lad os lige få den pæne tone tilbage. Så man kan jo godt fremhæve, at der er et sted, hvor det egentlig fungerer meget godt. Så kan der være andre steder. På Facebook synes jeg godt, at kommentarsporene kan løbe lidt amok nogle gange. Og der kan jeg bare enormt godt lide, når folk går ind og tager den der tete med at sige, lad os lige få tonen ordentligt igen. Altså, det er jo noget, vi alle sammen kan gøre, og være med til at bare at sige, det her er faktisk ikke rigtigt, at det foregår på den her måde. Sådan ville vi aldrig tale, hvis vi sad i en flok sammen. Og det er altså i Twitter, der er der simpelthen, der gør man det instinktivt, eller der er det noget, folk sådan støtter op om? Ja, det synes jeg, altså jeg synes meget sjældent, jeg ser grimt tale på Twitter. Ja. Så man kan jo også sige, at måske er det, i hvert fald i det miljø, jeg bevæger mig i på Twitter, en konsensus, at her taler man altså faktisk ret pænt til hinanden. Man kan godt være uenig, men man er også ret saglig i sine argumenter. Og hvis der er nogen, der går ud og begynder at sådan, altså, urimeligt svine andre til eller noget, jamen, så kommer der nogle andre ind og siger, stram lige op, ikke? Altså, fordi sådan snakker vi bare ikke her. Kan du huske en konkret ting, som nogen har sagt, hvis tonen sådan er måske begyndt at komme sådan lidt ud? Kan du så huske nogen, der har sagt noget? Altså på stående fod kan jeg faktisk ikke engang, og det er egentlig positivt, fordi jeg synes faktisk bare så sjældent, at jeg oplever det. Jeg ved bare, at der har været et par gange, men ikke, jeg har ikke lige noget konkret eksempel, men generelt så synes jeg, at tonen er pæn der. Men jeg ser bare nogle kommentarspor, og det ser vi jo på medierne, at de kan blive simpelthen så grimme. Og hvorfor er det i orden, altså at tale på den måde til hinanden på internettet? Det er jo ikke i orden. Det er jo ikke den måde, vi normalt er enige om at sådan taler mennesker til hinanden på. Medmindre man står og råber en nabo, eller man et eller andet, man er helt op at skændes, men det er jo heller ikke i orden. Altså, vi skal jo tale penge til hinanden, ikke? Og det skal vi også på internettet. Og det synes jeg er et af de der steder, hvor jeg lægger mærke til, at man godt kunne løfte noget. Altså, hvor man godt kunne få mere overskud, at man sagde, man skal ikke hoppe til tastaturet med det samme, man er skidesur, og så skrive et eller andet helt vildt voldsomt, men måske lige tænke sig om at formulere det lidt mere sagligt, eller med lidt mere humor, eller vise en eller anden åbenhed over for, at jeg hører, hvad du siger, men man kunne også se det på den her måde, ikke? Ja. Er der, nu taler du om det her med, at man ikke skal hoppe til tastaturet. Er der en app, er der gadgets, som sådan hjælper med at skrue op for den sociale termostat? Altså er der noget sådan, nu fisker jeg, fordi det aner jo ikke, om der findes, men er der sådan et, der findes jo teknologi til alle mulige forskellige ting. Du viste mig en app lige før, som var super smart, som jeg selv vil se at bruge. Men er der noget, der ligesom sådan en social plate kan hjælpe med sådan at lune den måde, vi er over for hinanden på? Når du spørger om det, så kommer jeg faktisk til at tænke på self-tracking.
som jo er en stor bevægelse og en stor trend, at vi måler os selv, og vi holder øje med nogle ting omkring os selv. Helt oplagt er vægt, og hvor mange skridt vi har gået, og hvor mange timer vi sover om natten og sådan noget, ikke? Men der er jo altså også en del af det, hvor man kan holde øje med sit humør. Ja. Og jeg tror rigtig tit, så har den måde, vi opfører os på, noget at gøre med den bevidsthed, vi har omkring os selv. Altså, hvor hurtigt kommer vi til at lave en eller anden reaktion, vi godt ville have lavet være med, hvis vi havde tænkt os lidt om, for eksempel. Og der er jo noget i den her self-tracking bevægelse, hvor man også kan gå ind og sige, jamen her er mit humørniveau. Det er nok, måske i dag skal jeg lige passe på ikke at rode mig ind i en sur internetdebat, fordi jeg starter altså med lavt energiniveau. Der er en app, jeg tror der hedder, eller et site, jeg tror også der er en app til, men det hedder Track Your Happiness, mener jeg den hedder, som er simpelthen en måde, hvor du kan gå ind og få samle data ind og få et meget større overblik over, hvad er det egentlig, der gør dig glad. Hvornår er det, hvilke sammenhænge er du gladest? Altså, den stiller dig nogle spørgsmål, så du kan finde ud af ved at indsamle den her data over længere tid, at det er, når jeg er sammen med de her mennesker, og det er, når jeg er det her sted, og det er det her tidspunkt på dagen, og det er, når jeg har gjort det her inden, og det er dage, hvor jeg har dyrket sport, eller et eller andet, altså hvor du får en analyse af, jamen, hvad er det, der kan bringe dig til et sted, hvor du får større overskud. Det er fantastisk. Så det er i hvert fald en mulighed. Track your happiness, mener jeg. Track your happiness. Your eller mine. Ja, og så må vi simpelthen få lavet en, der hedder Track your online overskud. Og på den, der vil Twitter være et sted, hvor du i hvert fald får online overskud, fordi der er en god stemning, og debattone, den bliver... Jamen, jeg er også fuldstændig overvældet over alt den hjælpsomhed, der er på Twitter. Ja. Altså ligegyldigt, om man spørger... jeg spurgte forleden, at jeg ledte efter en ny blender. Stadigvæk en gadget, så det er lidt inden for mit felt stadigvæk, men den er måske sådan alligevel lidt over i privaten, ikke? Ja. Og der fik jeg jo bare fantastiske gode forslag og opskrifter og alt muligt. Og altså, det er jo ligegyldigt, hvad man spørger om. Der er jo altid en på Twitter, der er hjælpsom og har et eller andet. Har du fået en blender nu? Jeg har fået en blender nu. Du har fået en blender? Ja. Og var det baseret på et af tipsene, som du fik? Ja, jeg fik den faktisk tilsendt af en. Jamen, det er jo online overskud lige der. Jamen, det er jo fantastisk. Ja. Hvad har, hvis du skulle se sådan i din egen tilværelse, din egen online tilværelse, er der så et tidspunkt, som du kan komme i tanke om, her udviser jeg faktisk lidt online overskud? Der er masser, men jeg ved, det er svært at komme i tanke om sådan en, men det kunne godt være, at du kunne komme i tanke om sådan et sted, hvor sådan, her gjorde jeg faktisk lige lidt mere, end jeg måske plejer at gøre. Altså det jeg prøver ret meget på med mit arbejde, det er faktisk at give rigtig meget væk gratis. Altså alt det jeg nærmest producerer af indhold er jo gratis tilgængeligt på Elektronista i de platforme, som jeg bevæger mig på. Og det er jo et forsøg på ligesom at i hvert fald at sige, jamen jeg synes det er nødvendigt, at de her ting er gratis. Altså jeg synes ikke, at det er det, brugerne skal betale for, og jeg synes, at man skal have adgang til de her ting, og hvis vi kan levere noget spændende indhold om elektronik og gadgets og digital kultur og apps og alt det her, jamen altså så vil vi gerne ud over rampen med det, og hvis folk bliver glade for det, er det bare rigtig, rigtig fedt. Så er det klart, at så skal man tjene sine penge et andet sted, hvis man stadigvæk skal kunne betale sin elregning, ikke? Men jeg synes bare, at det er en ret vigtig ting, at man har den der mentalitet, at det ikke er alt, man ligesom sender ud, der også kan komme direkte penge tilbage på kontoen via den vej. Og det slår mig, mens du siger det, altså det er jo faktisk sådan en online tendens, vil jeg også sige, eller det er i hvert fald noget, som sådan online medier har bragt med sig, at altså hele den her freemium model, eller hele det her med, at man giver ud og lægger ud, det er vel virkelig også noget, som er gjort muligt, i hvert fald i højere grad, er det online. Jamen præcis, og hele den her sådan sharing economy, altså den her kollaborative økonomi, hvor vi deler vores lejligheder med Airbnb, og vi deler vores biler med min bil, din bil, og altså hvor vi ligesom kan gå ind og bytte haveredskaber, eller hvad det nu er, altså er jo igen en del af, at vi siger, jamen jeg har det her, når jeg ikke bruger min græsslåmaskine, hvorfor skulle den så stå i garagen, den kunne en anden jo bruge. Ja. Og hvis jeg skal på ferie, så er der nogle andre, der kan bruge min lejlighed. Og det, jeg synes, der er fantastisk ved sådan noget som Airbnb, det er jo, at når man går ud og låner en lejlighed med Airbnb, eller lejer en lejlighed, så får man jo tit bare overskud også. Fordi nu er min svigerinde har lige booket en lejlighed i Rom, og så siger han, hvad for en vin drikker I? Så sørger jeg lige for, at der ligger noget klart til jer.
og så henter jeg jer i lufthavnen, ikke? Det betaler de altså ikke for. Det er bare overskud, og det er enormt fedt, at det knytter sig til hele den her trend, at vi giver lidt, og jeg giver lidt, og du giver lidt, og måske kommer det tilbage af en anden vej. Men det skal nok gå op i kammerregnskabet til sidst, ikke? Ja, det er fantastisk. Lige til sidst, Christiane, altså fordi vi kan jo ikke være sådan helgener hele tiden. Der er jo også tidspunkter, hvor vi kommer til at udvise en lille smule underskud. Der er tidspunkter, hvor vi bliver online røvhuller. Kan du komme i tanke om en situation, hvor du var det? Og det er jo altså okay. Altså det, er jo, det har vi jo alle sammen været. Jamen, jeg har et skide godt eksempel, faktisk. Ja. Det er fordi, at jeg er på Instagram med elektronister, og det er mig, der styrer den. Så den er sådan lidt en blanding af mig, og som jo også er meget tæt vævet sammen med alt det, jeg foretager mig. Så det er jo også nye gadgets, så det er jo alt, hvad jeg laver inden for det. Så havde jeg set på Instagram, at der er rigtig mange inden for sådan, især mode, der laver sådan nogle konkurrencer, hvor man skal dele et billede, som er blevet delt på Instagram. Og så skal man tagge noget. Og jeg har altid sådan tænkt, det var lidt irriterende, at de der billeder kom op, og man kunne se, at folk deltog i de her konkurrencer. Men jeg tænkte, der var så mange af dem, og folk var altid sådan, ja, jeg håber, jeg vinder. Så jeg tænkte, måske er det også en fed måde at lave en konkurrence på. Det må jeg lige prøve. Og jeg havde en smartphone, som jeg kunne lægge i den her konkurrence. Og så gjorde jeg det, tog et billede af den, og delte det, og folk gik i gang med at dele, men så var der altså også nogle modreaktioner med det samme, ikke? Der var folk, der sagde, du ved, hvad fanden laver du? Og hvorfor skal vi se på det her? Og, altså, at de bare synes, det var helt forkert. Og det kunne jeg mærke i maven, fordi det vidste jeg lidt på forhånd, men jeg tænkte, jeg må prøve, fordi hvis det er bare mig, der ikke forstår det her, at folk synes, det er fedt, så lad os prøve det, ikke? Men jeg havde det sådan, jeg synes ikke selv helt, det var fedt. Og så snart, at de ligesom sagde det, så min første reaktion var at gå ind og sige, altså, det tror jeg simpelthen, at I har ret i. Det er ikke det rigtige sted at lave den her konkurrence. Og tusind tak for den feedback. Og så var det bare så fedt at se, at folk bare var enormt glade for, at det var responsen, ikke? I stedet for at sige, prøv at høre her, det må jeg altså finde jer i, og gå ind på en anden konto, hvis du ikke gider følge mig, eller et eller andet. Men altså, jeg var så glad for den feedback, der kom. Så jeg startede ud med at gøre noget, der var åndssvagt i forhold til den profil og den, det brand. Det passede ikke til, og det havde jeg på fornemmelsen. Men jeg tænkte, nu prøver vi det. Og så fik jeg super positiv feedback. Altså det synes jeg jo var meget lidt røvhulsagtigt. Så jeg vil sige, det var, du var en lille smule røvhul, og så jeg var lige derude med røvhullet, og så fik jeg det meget hurtigt tilbage igen, fordi at jeg fik fantastisk feedback fra mine followers. Og det er jo også det, man kan bruge internettet til. Det er jo også overskud, at både at de ligesom siger, hey, hvad sker der? Så siger jeg, det har I sgu ret i, og så justerer vi. Og så kommer man op i online overskud. Det håber jeg. Christiane Vejlø, altså fantastisk. Tusind tak for de her insights. Jeg er sikker på, at du har mange flere, så dem glæder jeg mig til forhåbentligvis at høre flere om. Men for nu, tusind tak, og jeg håber, du vil være med til, at vi får online overskud sat på landkortet her i Danmark. Tak skal du have. Tak, Christiane.